Nørder er fremtiden. Hvad man siger? Nerds will inherit the earth. Og det tror jeg rigtigt. Jo mere engageret man er, jo mere passioneret man er. Fordi det er jo i virkeligheden passionen, det handler om. Det handler om, at man har et eller andet, man brænder for. Og det fedeste det er, at man kommer til et sted, hvor alle har det på samme måde. Hvor man kan finde en fælles passion for de her ting. Altså helt personligt, så brænder jeg for at fortælle historier. Fylde folks hoveder med fantasi. Og åbne deres sind på en eller anden måde. Vise dem nye ting. Påvirke dem til at skabe på egen hånd. Og det vil jeg da sige på en eller anden måde ændre verden. Hvis man skal læse digital design, så er det rigtig vigtigt, at man er interesseret i, hvordan mennesker opfatter de ting, de oplever. Og hvilke strømninger, der er i samfundet. Og hvilke strømninger, der er i teknologien. Aarhus Universitet er rigtig god til at lade os udvikle det, som vi i forvejen kan. At kunne nørde, det er at kunne tage skridtet et sted hen, hvor de andre ikke tør.